Sådan der. Sådan der. Godt, jeg fik ham først forsøg der. Nej! Lord. Jeg var også forholdsvis frem bræsende sidste gang. Det skulle næsten gå galt. Øj, chok. Hvor er idioten henne, der kaster de der skyde med granater? Er det ham, eller hvad? Prøv at tage den her for en gang skyld. Nu skal de ikke have 15 skud mere. Som de skudte en gang, der var det der besatthedscrap. Jeg vil hellere have den der. No. Ej. Nå. Nu bliver det cutscene. They're definitely going into the water. Ja. De skal ned efter messingkrukken, vel? Sweet. I'm holding on to this. Det er bare i orden, Solly. Det er bare i orden. Vi skal bare videre. Solly, help me with this. We gotta get through here. There's a central cistern. That's where they're gonna be. You ready for this? This is the bridge they were crossing. Must be where they're headed. Okay, jeg kan ikke skyde, kan jeg ikke? Hvorfor kan jeg ikke det? Det er mærkeligt. Så er der kort til en. Careful! Lift it gently. Ja, der er en forholdsvis stor messingkrug. We gotta take that thing out. Any ideas? Well, they sure as hell got us outnumbered. Let's split up. Try to flank them. Yeah, better odds that way. Let's go. Stop nu, mand. Det er lidt noget lort, det der. No! Smuk! Ned i dybet med den igen. Come on, we've gotta go.
Run! Det kan selvfølgelig blive vores egen begravelse, den her. Please tell me you didn't swallow any of that water. I don't think so. Det må nok sige. Har du først grine, når I kommer ud? Oh. Hvorfor er der så mange, der må virkelig hade os, siden de er villige til at riste os og risikere så eget liv? Kom så. Keep moving. Oi, oi, oi. Hvem overså jeg? Jeg har ikke tid til det her. Ja, godt. Nu kan han stå og lege med det. Kom, der er en elevator her, lad os smutte ned. Come on, Sully. Kom nu, Sully. Come on. Følge op af, ja. Gå nu væk med dig. Kan jeg knap åbenbart to. Det hele er lidt kaotisk. Lad os komme op af. Ja, kan vi komme op der også? Se, åbenbart. La la la. Nå, heller ikke nogen skatte den her gang, åbenbart. Væk! Nej, stop dem med de fis! Der er ikke problemer nok i forvejen. Kasper! Øj. Det er dig, din klaphat. Står herop. Skal ødelægge det hele af. Skynd jer nu bare at flygte alle sammen. Kan vi i mindst blive enige om det, vi gerne vil ud herfra? Så, nak dem! Okay, det skal gælde om at komme væk. Yep. Farvel. Hermes, as Francis earned it from Elizabeth. Prove your greatness. I got nothing to prove. Hurry, give me a hand. You can't just let her die. Hell, he can't. Nate, give me your goddamn hand. Nah, come on. Here. Grab it. What the hell are you doing? I can't.
no good! Get the hell out of there! Hold on! Hvad så med din Nej! Hans fine ring! Run! Ja, tak! Up here! Hurry it up! Sully, we gotta get out of here! The whole place is coming down! Det tror jeg godt, vi alle sammen har fundet ud af. Okay, det er virkelig i hvert fald sammen det hele. Se hvor meget det er ødelagt. Så det er jo fantastisk noget de har bygget, men sikkerhedsmæssigt så er det ikke ret godt understøttet, var det ikke? Nej! Ej, jeg er død! Ikke færre, ikke færre. Nej, stop nu. Stop nu, Drake. Nå, ja tak. Nej, stop nu. Jeg kan ikke tage den kamp, når vi kommer udenfor. Nak med pistolen. Nej, det har jeg ikke engang. Stop nu med at angribe. Skide kaphandler. Åh, nu væk med den skide kniv. Ja, bid her. Ja, han er jo ikke fortjent her. Nej! Oh. Nej! Nej, jeg er død! Så har jeg kommet ud over. Væk med dig. Hvorfor skal jeg hele tiden? Come on. Come on, gå nu væk. Ja tak, Solly. Ej, come on. Uish, chok. Kom så op. Nej. Okay. Eller skyd ham, skyd ham, skyd ham. Ja tak. Sådan skal det gøres. Fald du ud over. Din lille lort.
God. Så gælder om at være hurtig nu. Nej, så kommer jeg til at hoppe ud over. Åh, jo, selvfølgelig klarer vi det. Hey, Salim! Mange tak. Så fangede han os alligevel, eller ikke fangede os, fandt os. Ui. Ja. Jamen, vi får ikke nogen problemer med Marlow igen, så. Og det bliver forholdsvis svært at få fat i den der messingkrog nu. Yeah. Well. Not much, is it? It's enough. Ja, de har selvfølgelig guld og alle mulige ting over det hele derinde. Så de var der rige, men ja. Vi har ikke tid nok til at plyndre det hele. Skal ud og flyve, eller hvad? Hjem. Hey, hold up a minute, Nate. You okay? Yeah. Yeah, I just got something insane, that's all. All right. Spændende. Look, I had a lousy father. Lousy childhood. I hit 40, I figured I was never gonna have a son of my own. Hell, I never wanted one. What the hell do I know about losing a kid? Then you came barreling into my life. Look, you don't have to. No, listen. I do. I have made a lot of mistakes, kid. A lot. And, well, I am not a perfect man. You're not proposing, are you, Sally? I mean, I love you, but... Stop. Stop being a wise ass for one second. How long you been carrying that around? Too long. Thought I'd lost it. Here's the thing, kid. We don't get to choose how we start in this life. Real greatness, it's what you do with the hand you dealt. Smoked. Så med andre år, så siger han selv har været en elendig person, der har man ikke fået en kvinde, slags kone i hans liv. Men at han ønsker bedre for Drake, vel gå ud fra. I'm really sorry about your ring. Yeah. It's alright. I swapped it for something better. Nå. Hvor er søde! En lille happy ending. Ja. Come on, we're this way. Hvorfor nu det? Come on. Trust me. Ja. Kan vi nu også det? Up to. No way. Eh, it's not as nice as the one you two wrecked 4 years ago, but come on. Well, the Theo is in the first battle. Remember how to fly the goddamn thing. Hey, this has parachutes, right? Oh yeah. Three. More or less. More or less. Ja, jeg håber, den har flere. Men det var så Uncharted 3. Endelig
færdigt optaget. Smukt. Yes. Det var sådan set det. Nu rygterne går i hvert fald efter. Jeg mener også, at jeg er blevet offentliggjort med sådan en anden lille trailer. Halløjse med nogle klip fra det gamle eller et eller andet. And not a dog, men der kommer jo en 4 til PlayStation 4. Temmelig sikkert. Jeg tror ikke, den kommer på 3'eren. Så det håber jeg selvfølgelig, at det kommer. Og jeg glæder mig også rigtig meget til, at det kommer. Forhåbentlig, så inden det kommer, har jeg på et tidspunkt forud til en PlayStation 4. Nu må vi se. For det er nok et af de spil, hvor jeg vil sige, at i og med det kun er til PlayStation, jamen, så retfærdiggør det næsten, at man bliver nødt til at få fat i en PlayStation 4. Om ikke andet, så bare for det ene spil. Og det skulle ikke undre mig, at The Last of Us, der kommer en udvidelse her, men der kommer formentlig en regulær toer på et tidspunkt. Ud fra al den succes, man kan sige, har haft. Og derfor vil jeg gå ud fra, at den også kommer til 4. Så vi har to spil der, som jeg tænker, wow, det skal vi bare spille. Så derfor så er 4'eren en konsol, man bliver nødt til at få fat i, simpelthen. Naughty Dog, de har gjort det fantastisk godt, synes jeg, med deres nye spilserie her. Og glæder mig generelt også bare til at se, hvad de kommer ud med i fremtiden, altså at spille. Fordi The Last of Us var en fantastisk serie, og du får en helt... Også Uncharted-serien her, de overgår alle andre at spille på så mange, mange måder, altså. Det er det fantastiske historier, og i det nyeste her, der formåede de virkelig at få en engageret ind i karaktererne og personerne i spillet. Som man nærmest altså virkelig følte med dem og nærmest kunne græde, og han er så for glad sammen med dem og alle de her forskellige ting. En meget, meget sørgelig historie egentlig, som de fik. Og det er sjældent, man ser det i spil. Så jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad der sker fremover med Naughty Dog, og glæder mig til at spille en masse af deres spil i fremtiden. Yes. De har sådan set, husk Crash Bandicoot også, var jeg helt vild med som barn. Så kom der så efter Crash Bandicoot, så efter de solgte den, så lavede de en serie, der hedder et eller andet. Den må jeg indrømme, den har aldrig spillet her, ikke? Så den kom jeg aldrig ind i. Blandt andet i og med, at det er som om jeg havde en længere periode i livet, hvor jeg ikke rigtig spillede på konsoller. Jeg spillede kun lidt på PC og så videre. Og det gjorde sådan set, at vi fik ikke en PlayStation 2 og så videre, og vi havde lavet råd til den og alt det her. Vi fik en PC i stedet for, og så spillede jeg Counter-Strike og de forskellige ting på PC. Så, men det var... Hvad skal jeg sige? Ja, så den misser jeg simpelthen. Men så kom 3'eren lang tid efter den var kommet, egentlig fik jeg så endelig på et tidspunkt en masse penge tilbage i skat, og så købte jeg PlayStation 3. Og så fik jeg fat i Uncharted 1, eller 2'eren fik jeg sendt gratis af mygamereview.com, som var et dansk firma dengang. Hvor man går ind på deres hjemmeside og lave anmeldelser, så når man lavede 3 anmeldelser, så fik man et par gratis sko. Det var en fantastisk deal, var. Og i dag, der slår jeg mig selv i hovedet over, at jeg ikke nåede at lave flere anmeldelser. Jeg fik kun 4 par sko i alt. Det er selvfølgelig også okay, men så de 2 af dem, den ene gav jeg julegave, og det andet, det fik jeg så, jeg tror, 100 kroner for et par sko af min søster. Blev udnyttet lidt der, men det skal jeg også til en gang imellem. Så, men generelt så var det bare... Det var en fantastisk deal engang. Det blev aldrig til noget stort gjort, ikke? Fordi YouTube er bare stedet, hvor alt det her gaming løs, det foregår. Så det blev aldrig rigtigt til noget, som man... Men de havde så dengang sådan et med, at vi sender et spil til dig via posten, og så kan du få lov til at prøve det i et par uger, og så sender du det tilbage til os. Og så skal du så også lave en anmeldelse til vores spil. Og så se på den side, der var jeg så set den, der gjorde mest ud af mine anmeldelser på derværende tidspunkt. Så de ville rigtig gerne sende deres spil til mig, så jeg kunne prøve det. Og
Det var fint. Altså, Bukker siger mange tak til dem i sin tid for de gratis sko. Det var sådan en hummelsko. Så sådan en sko til 500-600 kroner. Gratis. Ja, ja! Ingen har betalt fragt eller noget som helst. Og det var nok, altså nogen af de anmeldelser, jeg lavede. Nogle af dem gjorde mere ud af, for eksempel Uncharted her. Tore lavede en del mere ud af en. Men nogen så... Og jeg skal have gratis sko, så vi tog... The Sims, der har jeg prøvet at spille. Det vil jeg gerne have anmeldelse af. Fint nok. Til en webkamera. Tog spillet frem. Hej, jeg vil gerne anmelde The Sims. Bla bla bla. Stod lige snakket 2-3 minutter. Færdig. Pum. Gik ind på YouTube. Fandt noget video af The Sims. Klippede det ind i. Op på. Færdig. Du kunne jo... Altså, jeg tror, jeg på et tidspunkt lavede 3 anmeldelser inden for en time. Jeg har uploadet. Klang, klang, klang. Så du har jo været en god timeløn. Så jeg ønsker, der kom sådan noget tilbage igen. Og så pludselig, udover det, så blev jeg så også den ene... Eller en, hver måned, så udvalgte de nogen af dem, som har lagt flest last, de bedste, uden med anmeldelser op eller hjemmeside. Og så den ene måned, der var jeg iblandt top 3. Og så kunne man så stemme på os. Eller top 5 eller noget i den stil, jeg kan ikke huske det. Og så fik jeg så en del af mine venner til at stemme, og så vandt jeg en trøje gratis. Så det var fantastisk dengang, men det er desværre lidt uddødt. Hjemmesiden findes stadigvæk, mygamereview.com. Og det er sådan noget med, at der er sådan et pointsystem, og så kan man være heldig at blive udtrukket og sådan noget. Men der er ikke folk, der har lagt den. Folk har ikke lagt det op i lang tid, og det er som helt dødt. Spændende projekt, vil jeg sige, men de gjorde det bare ikke korrekt. Synes jeg ikke. De lavede mange fejl, og uden de betalte en eller anden knægt. Jeg kendte ham ikke, men han skulle åbenbart være lidt famous, eller man kalder det, i blandt børn. Til at komme ind og spille nogle spil og sådan ting, og lave nogle anmeldelser og sådan ting på deres hovedkontor. Men det var elendigt, det han lavede, og så videre sådan. Så det var ikke så godt. Der er lige kommet ind på Twitch, kan jeg se. Jamen, hej med dig. Hvis vi lige hurtigt tager en opsummering lige her, mens det hele kører, så er jeg på Twitch. Gang med dem. Og det vil sige, tit når jeg optager ting til YouTube, så optager jeg direkte på Twitch. Det vil sige, at jeg streamer på Twitch, mens jeg også optager. Så det er helt klart, det er noget, jeg kan anbefale. Gå ind på min Twitch-konto. Der er et link på min YouTube-kanal. Eller du kan gå ind i... hvad hedder det? Jeg er bare på Twitch og søge på idmcvgaming.dk, ligesom et YouTube-brugernavn. Og så kan du se mig derinde, når jeg streamer. Og det fungerer sådan, at det er, jeg tit streamer det, som jeg spiller. Men det er også tit, hvor jeg... hvad skal man sige? Jo, hvis jeg bare sidder en eller anden aften og spiller et eller andet hygge for mig selv. Jamen, så er det også tit, jeg streamer det. Og det kan tit være, hvis jeg spiller et eller andet spil, jeg måske har spillet tidligere, eller et eller andet smask op til YouTube, så streamer jeg generelt tit. Det er ikke altid, når jeg spiller sammen med mine venner, at jeg streamer der, men det har sket en enkelt gang eller to. Så. Yes. Jeg tror lidt, det var det. Jeg vil lige lade de her tekster løbe færdigt. For det ved jeg, at nogen synes, det er skidespændende. Jeg er ikke selv en person af dem, derfor jeg lige prøver at snakke lidt over, men jeg tror, jeg er ved at være færdig nu for... Ligesom det, jeg skal sige, eller om jeg skal kalde det. Så jeg vil slukke for mikrofonen nu, og så kan I fortsætte med at færdig. Og ellers så vil jeg bare sige tak, fordi I har set med. Håber, I subscriber til min YouTube-kanal, og kigger med på de næste spil, der kommer. En af de næste serier, der kommer, går jeg ud fra, at det kommer til at blive Far Cry 3 singleplayer-delen der i. Så mange tak for nu. Elsker jeg. Tak for at subscribe, se mine videoer og alt det her lækre, lækre ting. Så det er bare smukt. Mange tak. Vi ses en anden gang. Hej hej. La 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 la. Okay. La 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 la.
La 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 la. Oh! Åh, jeg har fået mange abonnementer. Abonnementer. Skal lige være. Jeg ser ikke alt, som jeg får e-mail om. Jeg ved ikke. Jonas Jerns. Jamen, kan vi vide, hvor mange penge jeg har brugt? YouTube, det skal google. AdWords. Så jeg har allerede brugt fire fors. Kilde kalde guld. Gags and streamers.